I dag er jeg taget til Lyngbycenteret, og så skal jeg ned til Kaufmann og prøve det trick, som Suleiman fortalte mig, at jeg skulle prøve med at tage et jakkesæt på og søge arbejde. Hvordan er din strategi på at få det her job her i Kaufmann? Altså, jeg vil jo nok tage et eller andet fra Kaufmann på. Du behøver ikke købe jakkesættet, du kan måske bare sige, at du kan gå ind og prøve et jakkesæt. Og så når du kommer ud fra fittingrummet der, så har du din ansøgning med og siger sådan her, du behøver ikke at købe det jo. Nå, altså... ja, det er jo meget klogt, så skal jeg bruge penge, hvis det bliver nej. Tro mig, det er i hvert fald sådan noget, man husker. Nu skal vi ind og se, om det virker. Hej. Kan du hjælpe mig med jakkesæt? Hvad skal det være for noget? Jeg ved det ikke. Jeg er sådan rimelig ny i det der jakkesætafdeling. Det er til noget gala og til sådan noget jobsamtale, eller hvis jeg skal blive inviteret til en fin middag. Så skal jeg lige høre, hvad skete der i Kaufmann? Altså, jeg vil ærligt sige, at jeg har mistet lysten til at arbejde i Kaufmann. Det gik rigtig dårligt. Jeg mister modet, må jeg ærlig indrømme. Når man kigger derinde, så kan man godt, man føler sig lige pludselig ikke fint nok til Kaufmann. Der var ikke én indvandrer, det var virkelig sådan nogle pretty boy danskere. Jeg havde ikke en chance, så jeg var bare sådan, jeg vender tilbage angående jakkesætten, og så må vi kigge på det. Det var ikke engang sjovt, det var sådan ubehageligt til sidst. Jeg kunne bare mærke, at jeg skulle bare ud. Det var ikke dig, der blev en kylling til sidst? Jeg blev kylling, men det var fordi, han var så stram i det, ja. Jo, så jeg kunne ikke forestille mig selv. Altså, ja. Jeg prøvede at angribe ham med nogle jokes, og jeg prøvede at varme mig ind på ham. Ja. Men der var ikke altså, der var ikke mulighed for at sige forresten, jeg søger lige et job her. Ja. Jeg synes, det er i orden, at han tog chancen, men at han efterhånden kunne mærke, at temperaturen faldt lidt i lokalet, og han står af. Så jeg har da tilgivet ham, at han ikke gjorde det på den måde. Det var jo sådan lidt et eksperiment, som ikke lykkedes.